Velkommen til video nummer 2 om organisk kemi på B-niveau. Den her video den handler om alkener og alkyner. Vi skal kigge på deres funktionelle grupper, deres navngivning, deres isomeri, deres reaktioner og endelig deres fysiske egenskaber. Så de funktionelle grupper for alkener, det er dobbeltbindinger mellem to karbonatomer. Vi har sådan en her. Vi har også et lidt større molekyle, hvor der er to og sådan. Det er stadigvæk begge to alkener. Og det, som der gælder, når man har alkener, det er, at hvis man kigger på det karbonatom, eller de karbonatomer, som laver dobbeltbindingen, så vil der omkring dem være bindingsvinkler på 120 grader, modsat den her på 109, som normalt er i tetraedet. For alkynerne, der er den funktionelle gruppe en trippelbinding mellem to karbonatomer, og her der vil det altså gælde, at den bindingsvinkel, man så får mellem de karbonatomer, som laver trippelbindinger, den vil være 180. Og de her bindingsvinkler, som altså forårsages af dobbelt- eller trippelbindingerne, de har den åbenlyse konsekvens, at hvis vi skal lave cykliske alkener eller alkyner, så vil nogle af dem være ret ustabile, fordi at bindingsvinklerne her simpelthen ikke passer med, at man skal kunne lave en ringforbindelse. Så det er sådan, at for de cykliske alkener, der er dem, der er mindre end cyklopentan, ret ustabile, og for de cykliske alkyner, så er dem, der er mindre end cyklooktyn, ret ustabile. Så dem ser man altså sjældent. I forhold til navngivning af alkener og alkyner, så er det sådan, at de navngives med endelsen en og yn henholdsvis. Og når man gør det, så skal man så selvfølgelig som udgangspunkt sige, hvorhen dobbeltbindingen sidder, altså mellem hvilke karbonatomer. Det kan eksempelvis ses her, når man har fire karbonatomer, og så en trippelbinding, så skal man altså sige, at det her det er but et yn, altså at trippelbindingen sidder mellem karbon nummer 1 og karbon nummer 2. Hvis man så har en cyklisk forbindelse, og man kun har en enkelt dobbeltbinding eller trippelbinding i den, så er det ikke som udgangspunkt nødvendigt at sige, hvor den sidder, fordi når man har en ring, så går det jo i ring, så den sidder sådan per definition på nummer 1 til 2. Så her, når vi ligesom har, at der sidder en sidegruppe her, så skal vi sådan set bare tælle rundt, om vi skal tælle den blå vej rundt eller den røde vej rundt, for at få det lavest mulige tal. Og vi kan se, at så kommer den til 3 på den røde. Så det her det er altså 3-metylcyklopentan. Men har man cykliske forbindelser, der indeholder mere end en dobbelt eller trippelbind, så er man nødt til at angive, hvorhen de sidder, fordi så kan de jo sidde forskelligt i forhold til hinanden. Så det her er eksempelvis cyklohex 1,4-dien. Der kan også godt være tilfælde, hvor at dobbelt- og trippelbindingen, eller trippelbindingen, de ikke indgår i den længste karbonkæde, og derfor så skal man altså tilføje den her EN eller YN-endelse til sidekædens navn. Et eksempel kunne være det her molekyl. Der kan man se, at den længste kæde, det er ligesom den lige kæde her, så der indgår alkenen, altså ikke i hovedkæden. Og man kan sige, at sidekæden her, hvor alkenen sidder, den er så 3 karbonatomer lang. Så det vil sige, at når vi navngiver det her molekyle, så kan man ligesom starte med sidekæden og sige, okay, det er så en propen, og det er en prop2-en, fordi at dobbeltbindingen ligesom sidder mellem karbon nummer 2 og 3. Man tæller ligesom derfra, hvor den sætter sig fast på hovedkæden. Og så siger man, at den er et yl, fordi at karbon nummer 1 ligesom er der, at sidekæden sætter sig fast på hovedkæden. Og man kan sige, at der hvor den sidder fast på hovedkæden, det er så ved karbon nummer 5, så derfor hedder den her altså 5-prop-2-1-yl-nonan. Og den her parentes er så noget, man indfører, hvis man har sådan nogle lidt mere komplicerede molekyler at navngive, for ligesom at angive, at den talorden, der findes inde i parentesen, er ligesom for sig, og den, der findes udenfor, er for sig. Omkring isomeri for alkener og alkyner, så kan de naturligvis have stillingsisomeri, fordi det er det, vi lige har snakket om. Der kan være forskel på, hvor bindingerne sidder henne, som man kunne have i den her but-1-yn og but-2-yn, som værende forskellige stillingsisomerier. Men for alkenerne, og det er så kun alkenerne, der kan der også være geometrisk isomeri, altså cis-trans eller IRZ-isomeri. Det kan der være i sådan et molekyle som f.eks. 3-metyl-pent-2-1. Den kan se ud på to forskellige måder, og den kan se sådan ud, at på de her to former kan man se, at her til venstre har vi en cis-form, fordi vi har ligesom to metylgrupper, der peger den samme vej her, men hver sin vej her.
Hvis man navngiver den med E og Z, så kan man se, at de højst prioriterede grupper her, de vender hver sin vej, så er det en gegenform. Herover vender de den samme vej, så er det en samme form. Og hvis man vil høre mere om det her med geometrisk isometri, så kan man lige se den video, der specifikt handler om det. Omkring reaktionerne, alkenerne og alkylerne kan lave, der kan de som udgangspunkt lave additionsreaktioner. Og det er typisk noget, de gør med mindre molekyler, som de halogenerne eller vand. Og når man laver en additionsreaktion, så lægger man stort set bare de to molekyler sammen. Så et eksempel på det, det kunne være, hvis vi har propyn, så kan man tage et dibrom og addere det ind på propynen, og så får man 1,2 dibrom propen, som ses her. Så man tager ligesom bare det lille molekyle og lægger ind på det større, bryder en binding her fra triplebinding til dobbeltbinding og sætter de her to fast herpå. Et andet eksempel, hvis man nu tager cyklopenten og gerne vil lave en addition med vand, så kan man altså gøre det på den her måde. Man bryder dobbeltbindingen, sætter sit H ind og sætter OH ind, og så får man altså på den her måde lavet en alkohol. Og der kan være lidt forskel i de her additionsreaktioner. Dem her med de halogenerne, de er rimelig spontane, der behøves ikke noget energi at tilføres for dem, men hvis man gerne vil lave sådan en addition med vand, så kræver det typisk nogle særlige energiforvarende omstændigheder, at der tilføres energi og måske også noget tryk. Derudover så kan alkener og alkyner også lave polymerisationer, og den type af polymerisation, de kan lave, det vil typisk være den her ud fra additionsreaktioner, så det kalder man også for en polyaddition. Og dybest set så kan man jo sige, at en polymerisation er jo bare, når du laver en kædereaktion af den samme type reaktion ud fra det samme molekyle, det er det, du kalder en monomer, og så bliver det til et stort molekyle, som du så kalder for en polymer. Og det, der er meget særligt ved lige præcis alkenerne, det er, at de bruges i høj grad til at lave polymerer til plast. Og et af de eksempler, det kunne være, hvis man tager sådan et molekyle som styren, som hedder etylenbenzen, hvis man skal navngive det mere formelt. Det er det, man laver flamingo af. Og hvis man laver en additionsreaktion mellem sådan to styren molekyler, så kan man se, så får man en molekyle til cirka sådan ud, som ligesom har sådan to radikaler på, så det er meget reaktionsvilligt, så det kan ligesom gå i gang med at reagere videre med flere styren molekyler. Hvis man skal opskrive det lidt mere sådan normalt, så gør man typisk det, at man siger, at man har n molekyler af styrenen, som så reagerer, og så bliver til polystyren. Og så laver man den her kantede parentes for ligesom at vise, at den her del ligesom gentager sig, og endet viser også, at den gentager sig n gange. Så hvis man ligesom har 100 styren til at starte med, så kan man få en 100 kæde lang polystyren. Så det vil sige, at et udsnit af sådan en polystyren, det vil altså være sådan en her, som selvfølgelig så fortsætter alt efter, hvor lang kæden er. Omkring de fysiske egenskaber, så kan man sige, at polariteten af alkener og alkyler, de er upolære, for de består i udelukkende af CC og CH-bindinger. Deres koge- og smeltepunkter er forholdsvis lave i forhold til deres størrelse, og det er selvfølgelig, fordi de er upolære, så de kan kun lave London-bindinger til hinanden. Hvis man kigger på dem sådan, og sammenligner dem, så kan man selvfølgelig sige, at jo større de bliver, jo stærkere bliver kræfterne mellem dem. Hvis man nu sammenligner alkynerne og alkenerne og alkanerne, bare lige for at tage dem, så kan man se på kogepunkterne her, at vi har propan og propen og propyn, og der kan man se, at der er det faktisk sådan, at alkynerne, de har ligesom det højeste kogepunkt, efterfulgt af alkanerne, og så alkenerne, hvis man altså sammenligner noget, der er cirka lige stort i antallet af carbonatomer. Og forklaringen på det handler dybest set om, at når du går fra en alkan til en alken, og så videre til en alkyl, hver gang du gør det, så mister du jo to H'er, og dermed mister du også to elektroner, som så kan lave de her London-bindinger. Så dybest set kan man sige, at man svækker kræfterne hver gang, man ligesom tilføjer en dobbeltbinding. Grunden til, at alkynen så ikke har et, man kan sige, et endnu lavere kogepunkt end alkenen, det er, at den struktur, man bliver fået ud af molekylet her, den bliver flad på grund af den her 180 graders binding. Og hvis du har et fladt molekyle, så er det meget, meget nemmere at få lagt dem ordentligt oven på hinanden, og derfor så skal kræfterne mellem de her London-bindinger altså være lidt stærkere i
alkynerne. Men altså forskellen er ikke særlig stor, og jo længere kæderne bliver, jo mindre bliver forskellen også mellem alkyner, alkaner og alkener. Det var det, der var at sige om alkener og alkyner. Næste video kommer her, og man kan finde quizzer og simulationer og opgaver inde på gymnasiekemi.com.